Ja, den gamle arbejder. Han har vel sin bærbar som alle andre. Således, lad os se. Skole, frie skoler, der. Ja, således. Hvad var det, man mente oprindeligt? Jo, man mente nok, at man skulle tage livsoplysningen alvorligt. Er det blevet sådan? Meget godt spørgsmål, meget godt spørgsmål. Lad os gå ind på Google. Ja. Jo, de lever endnu, de frie skoler. Dog under et voldsomt pres, kan man se. Hvad står der her? Ja, ha, ha, ha. Således. Næh, ved I hvad? For Google, ask Grundtvig i stedet. Og dermed vil jeg prøve at sige, hvad jeg egentlig tænkte. Rindeligt eventuelt. Hvad man kunne gentænke. Måske også, hvad man bedriver den dag i dag. Den gamle tænker. Menneske først. Og hvorledes kunne man starte med at spørge, er man så menneske? Eller menneske nok? Hvorledes bliver livet egentlig virkeligt? Ønskværdigt. Ikke blot en evig higen efter dette paradis, vi taler om. Og hvad er vel så paradiset år 2019? Er det tests? Er det hast? Er det fremtidsreform? Er det ikke blot en videreførelse af det, vi kaldte den sorte skole? Altså, vældig gammeldags. En skole, hvor resultatet er higen efter paradis. Efter noget, vi ikke helt ved, hvad er efter job, erhverv eller hvad man nu skal. Men ikke læring. Man kan spørge sig selv med nutidens dukkede briller, om man stadig står i denne kamp mod den sorte skoles udenadslærer og testtillid. Vel er den korporlige straf forsvundet, og det er ganske fornuftigt tænkt, men udskiftet med fremdriftskrav, der ganske river læringen ud af elevernes øjenhøjde. Læring er et mødested, så meget ved vi. Et mødested mellem lærer og elev. Man lærer vel ikke ved at blive talt til, man lærer ved at blive talt med. Således tænkte jeg også selv på min egen tid og drømte om at skabe en skole. En helt særlig en af slagsen, nemlig en, hvor man havde én lærer per elev. Det vil sige, at man kunne føre en stedig samtale med eleven og lære dem alt. Og tage et spørgsmål alvorligt og virkelig være insisterende og nærværende. Man ved jo nok, det ikke er en mulighed at lave en skole, hvor man er en til en. Men samtalen mellem elev og lærer er anden for mulighed, denne vekselvirkning i mennesket. Eleven skal indgå i et så frit et fællesskab, at eleven ved, at enhver holdning og enhver spørgsmål er mulig at fremture med, uden at krabasken den rammer. Man bør også ture gå egen veje og uden for rammen og reglen. Ja, friheden er noget af det, vi har beskæftiget os mest med og finder allervigtigst, også når vi taler om de frie skoler. Det handler altid om det fælles bedste. Det vil sige, at friheden den ikke kommer uden en mage eller mange, hvis man er et samfund. Det at ville hinanden koster også ofte i friheden. Det vil sige, at man kan ikke sidde for sig selv og vælge, at nu vil jeg ønske mig blot at gøre dette eller hint, og så vide, at det er ligegyldigt, hvordan det går ud over andre. Det er ikke friheden, som jeg har tænkt den. Jeg tænker, at ethvert menneskes frihed også indebærer, at man må tage et ansvar. Det vil sige ansvar for, hvilken opførsel man har. Hvad man ønsker at gøre, om det er til skade for det fælles bedste. Det er meget vigtigt for mig. Og få sagt, at der er frihed for Loke, såvel som for Thor. Altså at ethvert menneske, uanset holdning, må ytre sig, må mene, må tænke og må tro ganske frit. Men man skal også, når man siger noget, når man vælger at fremføre sin holdning, vide, at andre vil stille en til ansvar. Og det er ikke nok bare at sige frihed under ansvar, nej. Man skal huske ansvar for hvad og for hvem. Det er at være medborger i samfundet. Det fordrer, at man har forstand på friheden, og i hvert fald forstand på sin næste, at man ønsker det andet menneske, ellers forsvinder alt, der hedder det fælles, altså det fælles bedste. Således får vi skabt en skole,
et samfund, en tilværelse og myndige medborgere, som har en forståelse for, at frihed ikke bare er at gå og pisse i de hjørner, man nu engang har lyst til, men netop er at forholde sig til andre menneskers tilværelse, til det andet menneske, som lige så vigtig som en selv, altså ens næste. At bære hinanden kræver hengivenhed, og hengivenhed fordrer frihed og et frygtløst læringsmiljø. Ja, man har jo i sin egen tid kæmpet for livsoplysningens fremme. Og hvad er ved livsoplysning? Jo, det er et voldsomt svært stof i nutiden. Det er nemlig det stof, vi ikke kan måle og veje. Det vil altså kattetramp, bjergets rødder, det vil altså fiskeånder og fuglespyt. Det er det, som egentlig gør mennesket til menneske. Historien, det forgangne, nuet, det vi lever i blandt og tider, der vil komme. Det er samtalens samlende mulighed, og deri ligger mennesket. Men vil man så spørge fra moderne instanser, jamen hvorledes tester vi så denne livsduelighed i et menneske? Er det måden, vi elsker? Er det måden, vi hader, splitter eller samler? Og hvorledes oplever vi fællesskabet, om vi skulle teste det hver morgen til fællessang? Det er vel et hele af menneskets toner, der ved morgensangen bruser på brede vinger. Ikke hin enkelte, men det at stå ved hinandens tone, skulder om skulder. Livsoplysning, skal de vide, er gjort af samme stof, som drømme gør os af. Livsoplysning skaber det frit tænkende menneske, der tager menneskeligheden på sig. De ved vel nok, at fantasi og følelse hører lige så vel et ordentligt menneske til som forstand. Således forpligter også skolen sig på denne vekselvirkning, således at forstand også bliver at forstandiggøre mennesket til livet. Liv uden bevægelse kan være godt nok for gulerødder og kålehoveder, som ikke ved bedre eller er bedre valgt. Man kan ikke opdrage ungdommen til frihed eller fællesskab, om ikke vi opelsker livsoplysningen. Ved at huske mennesket på undervejs i barne- og ungelivet, at menneskelivet netop er godt nok, og mere end blot en hast, der skal overstås. At vi hver især er en del af noget sammenhængende, og at vi hver især hviler netop på hinandens skuldre og står stærkest, hvis vi netop er forskellige og dermed bidrager til menneskelivet med hver sit. Folk, der lærer for at leve, har anderledes hastværk end folk, der lever for at lære. Formlen til oplysning er, at man erindrer, at mennesket, uanset alder, først skal oplives, fyldes med livstro og livsglæde, og dernæst ville livsoplysningen. Og hvorledes skal vi så oplive denne ungdom anno 2019? Ja, den gamle er ikke i tvivl. At oplive er at elske. At vedblive at tro på ungdommen og huske, at tålmod er det bedste mod. Vi kan ikke haste et slægtled gennem ungdommen. Det er her, vi skal have råderum til at drømme. Og vi ved jo, at et menneske aldrig når længere, end de har drømt som unge. Jo mere vi forholder eleverne, at de ikke er i nuet, men skal driftes frem mod videre mål, jo mere fastholder vi dem i et dødvande og i et ungdommeligt ragnarok. Hvad var vel ungdommen værd, om ikke man måtte bruge det stedlige netop nuet? Hvis hvert skridt skal måles med henblik på den kommende uddannelse, hvorledes danner vi da mennesket, hvis ikke vi skatter den tid, hvor ungdommen formes og myndigheden forsøges at mestres? Det kræver i mennesket stor livlighed at vælge sig ungdommens mod til, at se dem famle og fjumre gennem livets øjeblikke, og dernæst se disse mennesker samle sig om sig selv med en duelighed og en mulighedsnærværelse, som er forbindelig. At gå fra barn til borger kræver ganske mange fejltrin undervejs. Ganske mange pludselige opbremsninger og klarsyn, der slår ned som lyn fra skyerne histoppe. Et ungt menneske, der ikke opelskes til livlighed, magter ikke livet på sigt. Man slukker i stedet for at tænde, og enhver ved, hvor vigtigt det er at kunne tænde på nogen. Man ser nok, at nutiden er ganske betaget af at teste alting fra tissemænd til tillid, men tilliden, den lader sig ikke teste. Den gror vildt i hin enkelte, selvom nogen forsøger at sætte den på statistik. Man bør ikke glemme i den nymodende skole, at tilliden til den enkelte unge er ukrænkelig. Vi snakker så meget om krænkelseskulturen i dag. Og alligevel så træder vi hele tiden forkert og rammer grøften. Næh, husk det. Ungdommens tillid er ukrænkelig.
Man bør ikke glemme i den nymodens skole, at det er vigtigt. Om man dumper i test, findes uegnet til ungdomsuddannelse eller har mistet grebet om den store tabel, betyder intet i forhold til den enkelte unges værd i et samfund som borger, som medmenneske og som livspartner. Livet finder aldrig et menneske uegnet. Livet er denne stedlige gave, vi pakker ud hver eneste dag på ny, og som vi deler næring i. Døde er nemlig alle bogstaver, om end de skrives med englefingre og stjernepenne. Og død er al mulig bogkundskab, som ikke sammensmelter med et tilsvarende liv hos læseren. Og åndsfortærende dræbende er ikke blot matematikken og grammatikken, men alt betydeligt hovedbrud for mennesket i barnealderen, før hjernen med det øvrige lame er ret udviklet. Tilliden først, troen på den unge, gensidigheden, mødet med et menneske, der ønsker at dele sin læring med en anden. Der har vi dannelsen, der har vi livet, der igen får en mulighed, også uden for de store bjerge, hvor den kan spærres inde. Oh, hvad siger de? Marie? Nej, vi spiller ikke tiden på YouTube. Nej, vi skriver salmer. Aha.